Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg hedder Alma, hvis I ikke vidste det. Jeg har to venner på besøg. Skulle jeg sige, jeg er hjemme hos hende her, Elba. Hvad er mig? Og Victoria. Hun er her også. Prøv at se, den er grim. Ja, det er fucking grim i Brøndby. Men de to alle de andre, så jeg var tvunget til at tage Brøndby. De sure. De er gode. Ja, kan jeg se, der er sådan noget på? Det håber jeg, de kan. Nu skal lige præsentere sig selv. Jeg hedder Alba. Wow. Ja, jeg hedder Victoria. Til efternavn er Nora Lehmann Carstensen. Jeg skal nok ikke fortælle, hvor jeg bor. Nej, det skal jeg ikke. Det er en dårlig idé. Og hvor gammel er du, Victoria? 10. Hvor gammel er du? Jeg er 10. Og jeg er 10. Jeg blev 10 først, skal lige sige. I skal bare lige se. Hvor højt er I forhold til mig, ikke? Jeg blev 10 først. Altså, at de går i samme klasse som mig. Vi to, hun står ikke engang, det gør Alba heller ikke. Og det gør jeg heller ikke. Men det gør jeg nu. Og så er jeg lige så høj som Alba, når det er, jeg står på. Vi har bare været billeder. Der skete ikke noget. Vi skal lave taste test. Jeg kan ikke engang hoppe op i telefonen. Det kan jeg. Var det ikke noget med, at vi skulle lave taste test? Hvorfor? Alle var mine øjne. Og vi er alene hjemme. Og det er rigtig rart, fordi så kan vi stjæle min slikskin. Det har vi slet ikke gjort allerede, men... Nej. Så i dag skal vi lave taste test. Nå, vi finder lige tingene frem. Ja. Jeg er stadigvæk lige vores øje på. Amy, kan du ikke gætte? Hvad med sådan en her? Nej! Du kan ikke... Anna, du kan godt snakke. Du er YouTuber. Okay. Ja, så vender vi bare lige lidt bagsager her i baggrunden, ikke? Mens vi lige venter på... Kan I så gå hen og finde noget, ikke? Imens jeg lige venter på, at vi er færdige med at finde noget, ikke? Vi skal bruge noget. Nej, vi kan lave spejl af. Så der er næste, der skal lukke øjne, så er der jo kun to af os, der må finde noget, så du må ikke se det, eller en af os må ikke se det. Så jo, jeg lægger også en tilbage. Ja. Det er kun en af os, som har bindt for øjnene, som ikke må se det. Så du skal trække et stykke papir, der står et eller andet med. Skal vi komme i sving? Mm. For eksempel ketchup eller røget æg. Så er problemet bare, at vi ikke rigtig har lavet de sædler. Så det gør vi nu. Det gør vi. Ja. I kan lige være med på at lave sædler. Det vil jeg helt klart gerne. Går vi sådan forkert vej? Nej, vi sidder i stuen og laver det. Jeg får hænder papir i. Hvor skal jeg sælge mig med? Hold da, man kan sætte i din egen. Nej! Ja. Jeg finder papiret. Nu er det der sure sådan begyndt at gå væk her med det blå mennesken her. Sind bare sådan en blå lilla pink. Ej, nu er det helt våd. Ej, det er så smukt. Det er fordi i vejret, så var det i dag. Så er sygt dårligt vejr. Så er det meget sådan, at vi har. Prøv lige at se det her. Ja. Det er ikke faktisk så mange. Vi skal også så mange ting. Der er lige et vi tegne tingene, fordi jeg gider ikke skrive. Jo, vi skriver bare. Det går hurtigere. Jeg finder en saks. Det er for sort.
Så er grøn. Vi tager den der. Ja, fordi så ved du, hvad for nogle vi trækker jo. Er du for den her? Helst. Og vi må ikke se, hvad der er hinandens grupper. Jo, vi må. For vi skal jo ikke skrive det samme på en. Jo, fordi så ved du, hvad det er, vi kan få jo. Og det må vi ikke. Vi må ikke vide, hvad der er, vi må ikke vide, hvad hinanden skriver. Jeg er så sort. Vi må gerne vide, hvad hinanden skriver. Vi skal bare vi skal bare blande det jo. Det skal være noget, vi skal jo trække med bind på øjnene, så er det jo sådan set. For det er svært. I kender mig nej, jo ikke. Nej, det er lidt sjovt, hvis der man ikke ved det. Ja. I kender mig ikke. Det skal være noget, vi har i køleskabet, ikke? Ja. I kender mig ikke, men jeg har to meter. Hallo, I kender mig ikke, men jeg er lilla. Så, team lilla. Og jeg er team sort. Hvem kører med i team lilla? Skriv ned den her. Det gør jeg jo. Nå, ja, jeg tager den her lilla. Det er en YouTube-video, det er ikke en helt normal video. Hvad skal du have dog? Skriv ned i kommentaren. Hvem er på grøn? Team grøn styrer! Ja. Og ikke team lilla. Team lilla er det bedste. Ja. I ikke begge to er lilla for helvede. Ja, det gør. Du er pink, og det er lilla, og jeg er grøn. Nå, det er også lilla. Hvad vil du sige? Det er pink. Det her, det er pink, ikke? Er vi enige om, der er forskel? Nej. Prøv lige at se. Det her, det er lilla, og det der, det er pink. Det er fordi, mine er mørke lilla. Okay, skriv ned i kommentaren, hvad er jeres yndlingsfarve? Fordi så kan vi, det kan være, at vi kan lave en challenge. Nå, vi siger bare det her pink, fordi ellers to lilla, det kan ikke. Ja, nu kan det godt. Ja. Lad os komme i gang. Det kan godt være, at jeg er så lidt flade, fordi min lillebror brugte dem så. Ved du hvad? Den her er godt, den er bare min. Vi har tomater. Selvfølgelig skal vi have tomater. Ja, og mit papir. Det er mit papir. Jeg skal også sige tro. Ja, så tro en saft. Jeg skriver tomater. Ikke fordi hun lige har sagt det, men okay. Jeg ved ikke, om man kan læse. Nej, jeg vil gerne klip. Mm-hmm. Det lød ikke sådan, om jeg sagde knip. Okay, du siger det ord en gang til. Okay. Jeg skriver det lige op med den her. Mongol. Hvad? Okay, mongol. Okay. Tomater. Ramelade, stor ramelade. Jeg skal også ramelade og ketchup. Jeg klipper ud. Jeg er færdig. Jeg kan så meget sige det så. Ketchup og ramelade. Jeg ved ikke, om jeg har skrevet det ordentligt, men... Vi kan ikke finde ud af stave. Det er kun hende der, der kan finde ud af stave. Jeg skal tomat og citronsaft. Jeg synes, det er alt, der kan skrive. Nå. Jeg skriver ikke. Jeg klipper! Okay. Jeg håber ikke, det her ser lidt vanskeligt ud. Kan man se, der er mønster på? Nej, overhovedet ikke. Der er det her mønster på. Jeg vil finde en ny sag. Har vi sennep? Har vi sennep? Ja, du taler til en... Har vi sennep? Den er slukket. Har vi dressing? Jeg finder. Okay. Jeg skriver sennep. Hvordan står man til sennep? Han er det mig, der står sennep for helvede. S-E-N-N-E-P. S-E-N-N-E-P. Hvad med chili? Ja, det skriver jeg. Chili ketchup. Ja. Det er en chili ketchup. Hvordan står man til chili? Nå ja. Det ved jeg ikke. Det står pæ. Så er det bare en skråstreg. Og så skriver jeg bare 1 og 2. Så nummer 1, det er ikke så stærkt. Det kan godt være, at jeg har skrevet forkert, men det er meningen. Hvad med søde chilisauce? Chili ketchup, stærk og mellem. Okay, jeg skriver bare lidt. Så skriver bare 2, fordi der er 2 af dem. Der er 2 forskellige. Hvad med den her? Tabasco! Tabasco-sauce! Det skriver jeg. Okay, jeg skriver. Hvad skriver man det? Chili-ketchup. Jeg har skrevet chili-ketchup. Ja, så skriver du sådan her. Jeg skriver chili. Vi skal nok ikke tage den ind på kameraet. Og så skriver jeg bare... Okay, lige se. Det her, det skal jeg skrive. Ketchup. Den er fyldt, skal vi bare lige sige. Jeg har bare lige skrevet chili-ketchup. Har jeg blevet væk? Ja, I ved ikke, at man får blevet tun.
Chili ketchup. Ja, jeg er ikke dum. Nå, er du? Må jeg tage tabasco på den tilbage? Nej. Tabasco. S-C. Okay, så skriver jeg meget. Lille, nej. Hvad med ostepølser? Nej, spejepølser. Chili ketchup, nå, lille og chili ketchup står, så det vil sige, den lille, den er... Må jeg sige med spejlpilsen? Jeg kan ikke finde at skrive. Har I vindruer? Har vi vindruer? Nej, vi har ikke nogen vindruer. Hvad har I så? Vindruer? Mhm. Se, det står helt... Er det sådan, at I står spejlpils? Ja. Okay, så det jeg har... Ja. Det vi har indtil videre, det er ketchup, remoulade, sennep, tabasco, og så spejepølse. Og så har vi tomater, citron, saft, chili ketchup, altså den der, der er mild stærk, chili ketchup, der er meget stærk, og så har jeg skrevet æbler. Godt. Er det det? Mm. Er det det, skal man ikke være æbler? Eller? Jeg har vindruer. Jeg knipper. Hun har vindruer. Nå, så jeg tænker, at jeg starter med... Men vi skal også have forskellige drikkevarer. Jo. Så skal man trække to ting. En skål med drikkevarer, en skål med mad. Og så hvis du, at man får chili, så har man lige noget til at drikke. Mm. Men så har vi mælk og sådan noget. Vi har kun mælk. Vi har mælk og vand. Mælk og vand. Og den... Okay, hvis man trækker... Okay, lad os sige, der er én mælk og resten af vand, som det er meget simpelt. Nej, vi tager mange forskellige af de samme, så måske fire mælk og fire vand, fordi så ved man jo, hvad man trækker. Ja, jeg skriver vand og mælk. I det tage, hvis jeg er sådan lidt rigtig dårligt klippet, fordi det er mig, der klipper. Og jeg klipper med en opslætter. Vand. Hold da op, man kunne overhovedet ikke se det. Og det ene om det der, det ligner overhovedet. Oh my god, jeg kan ikke se en skid. Det... Jeg kan ikke engang finde det nu. Det der, det ligner ikke noget E, men det er et E. Det er nok, fordi vi ikke er så gode til at stave. Altså, hvis der er nogen sådan voksne... Jeg skulle da bedre end dig. Så er der nogen voksne, der er med på den her video, så vi er meget undskyld, at vi banner en lille smule. Nå, ja, jeg må ikke bande. Undskyld, forældre, hvis I ser den her video, men det gør jeg kan gøre sådan, så det kun er børn, der kan sige det. Åh, oh, snart. Mm? Ej, det må du ikke. Ej, hele verden må godt se. Nej, fordi du må ikke vide, hvad det er, vi hedder. Eller? Jo, det, jo, vi har jo ikke fortalt, hvor vi bor eller noget. Ja, okay. Jeg kan kun fortælle, hvad vi hedder og hvor mange der er. Der er fire vand og fire mælk, og det er den samme skrift, så man kan ikke se, hvad for en det er. Eller er det samme farve? Håber vi. Jeg har foldet. Godt. De skal nemlig folde, så vi kan se det. Jeg folder den lidt mere typ. Bare kold dem sammen, så. Kold dem sammen, ja. Så tre mælk. Er det godt nok? Ja. Nej. Sådan her. Bare kold dem. Ja. Mit hår er meget irriterende. Så det er jeg. Meget irriterende. Hvem fanden har tændt jeres lige nu? Ja, det har været tændt i lang tid. Har du tændt det, Vinnie? Mm-hmm. Hej, det har det været tændt siden vi... Siden vi mine forældre gerne vil slåbe det i går. Okay, det kan man slet ikke se. Jeg kan vise jer rundt i mit hus. Hvis de gerne må se dit hus. Også dine forældre. Så det vil jeg ikke gøre dig. Ej, okay. Jeg har ikke engang fået lov til det her. Jeg tænkte bare, at vi bliver her. Der er også nogle private billeder i huset. Ja, som I ikke lige må se. Jeg har nogle skrift. Kan dem for jer forældre kolde sammen? Som I, man kan se mine forældre. Det vil de nok ikke have. Jeg finder en skål. Find to forskellige skåle. Skåle, som ligesom væve på internet. Jeg bare tage to forskellige farve skåle, eller en hvid i gennemsigtig eller sådan noget, fordi at, så kan vi se. Har I kun sorte? Jamen, så siger vi, den til højre er vand og mælk. Vi stiller bare den væk, som vi stiller bare den væk, som er sådan noget. Jeg har skåret vand og mælk. Okay. Det er spændende. Det er hårdt, fordi det her er skåret. Her. Så jeg skal dem ud. Hvilket jeg har skåret der. Jamen, jeg skal have flere. Okay, jeg klipper bare lige hurtigt, det her er bedst. Godt, nu går jeg klar til, hvor vi skal sidde.
Og så skal du også lige finde noget bind et eller andet til øjnene. Ja. Så bliver det ikke at bruge. Skriv ned i kommentarerne, hvor I bider i slikpinden. Det gør jeg ikke. Lad mig anbefale ikke at spise tabaskosauce derhjemme. Mm, det er faktisk... Ej. Og vi, det er kun trænet i det ord, som jeg har. Hvis I ikke kan høre hende, så sagde hun, at I ikke skal gøre det derhjemme. Og det er kun dumme idioter, der gør sådan noget her. Det er... Hallo? Det er trænet... Siger vi, en idiot? Det er trænet idioter, der gør sådan noget her, så det... Det er os. Vi har øvet og sådan noget. Eller også meget, men ja. Nej, vi har. Det har vi engang. Lad være med at godt døde. Det er... Hvad du laver, Elba? Det Vi skal nok sidde på et tv, ikke? Nej, vi skal. Vi sidder her i sofaen. Det ved jeg godt. Mm. Det er nok skønne. Det er fordi... indtil sagt, så går det meget hurtigere, Alba. Nej, jeg bliver faktisk ikke. Okay. Det her er vand, og det her er mad. Måske skal vi ikke vise dig sådan noget. Du kan bare stille den væk, vi ikke skal bruge til den her kategori. Vi kan også se, at det med blå, det er altså vand, og det er grøn og lilla, det er mad. Ja. Her. Krøl det sammen. Og her. Og her. Kan du bare krøl det sammen? Nu skal jeg klippe alle dem her ud. Åh nej. Godt. Jeg har lige slukket for fjernsyn nu. Der er nok galt med mit fjernsyn, det skal lige sige. Prøv at se her. Hvem? Nej. Prøv at se her. Det der. Mit fjernsyn er stadig tændt, og jeg har lige slukket det. Prøv at tænde på for helvede, det kan ikke se en skid. Nej, okay. Det her, det har lige... Du har skrevet den forkert, Mikke. Der er sket noget hul, så det kigger bare lige af. Jeg har... Ja. Og seriøst, lige slukket det her. Og nu slukker jeg igen. Så må vi se, om det er det. Og så prøver jeg. Det var dejligt. Jeg smadrer det fjernsyn, hvis jeg tænder igen. Alt det, jeg lige har gjort. Jeg tror lige, det var mad. Nej, hvad? Var det ikke lige vand, jeg tror, det kom? I kan nok, I nok ellers se hende her. Så bare klippe. Hvad fanden det? Mælk, det er æg. Vi kan godt klæde til mælk. Ja. Jeg har også. Jeg har dumt. Jeg kan ikke lave til værk eller mælk. Altså, når hun skriver mælk, så hedder det mælk med E. Mælk. Mælk. Man kan ikke engang se, at der står mælk. Mælk. Overhovedet ikke. Det er jo bare... Nå. Og jeg finder nogle... Jeg finder tænke frem. Hvad? Tæpper. Tænke frem. Nå. Victoria, hun er lige lidt døv her. Ja, det ved jeg ikke, om I ved det. Det er hun. Ja, jeg har nok aldrig nogensinde set hende. Den bænke. Ja, jeg tror bare, jeg ser sådan en idiotskud. Hvorfor har du ikke lavet en V i den her? Du skal bare an. What? Det var ikke med vilje. Hun lavede et H, og der skal ikke være H i vand. Og så har hun glemt et V. Nu står bare an. Ja, det kan vi bruge til noget. Ja, det har jeg grinet. Hvor så laver hun et H? Som hun har gjort i alle H. Vand, men jeg har bare lige klippet af. Altså, jeg vil gerne have, at vi har klart det. Jamen, det gider jeg ikke. Det kommer til, Victoria. Ej. Ja. Jeg sagde ej. Nej. Ja, det hørte jeg. Er det ikke rigtigt? Er ikke rigtigt, jeg sagde ej, ikke nej. Ja, jeg hørte noget i kommentaren. Jeg hørte også godt, at du sagde ej, så sagde jeg jo. Ja, fordi ved du? Jeg har en kommentar. Ja. Okay. Okay. Ja. Ja, nu. Det er meget dumt. Du er nok også meget dumt. Ja, det skulle også lige til at se, det giver ikke rigtigt. Det her, det hører til den der mælk ting. Det. Jamen, altså, Alba, er det dig, der har kullet det her sammen? Ja. Det er du virkelig dårlig. Ja, det er du virkelig. Det ved jeg godt. Hvordan ved du? Er de ikke bare virkelig søde mod mig?
Skriv det ned i kommentaren, vi er virkelig søde. Der er flere af jer. Altså, der er jo mere vand og mælk end mad. Men så siger vi bare, at vi gør det igen og igen, så... Ja, vi gør det bare igen. Vi kan sagtens tage den samme igen og igen. Plus, at det der med vand og mælk, vi ved jo på ingen måde, hvad der vi tager. Det her er det onde sidste. Vi skal alle tænke det hjem. Prøv at se. Jeg har klippet hårene af ved vand. Altså, what? Nej, jeg er færdig med at klippe. At der, du har... Hvad? Ej, det var helt flot! Ja, det ved jeg. Er min også? Ej, det er det ikke. Jo, det er det. Sådan lidt af. De er nok blå. Jeg tænkte på, skal vi sidde her nede på tæppet? Jo, vi sætter os nede på tæppet. Hvad fanden skal jeg så holde? Prøv at sige, så holde bare lige nøgnet. Ja, det gør Alba. Nej, jeg starter ikke. Jo. Okay. Alba, hun starter. Okay, lad os sige. Hurra. Så. Vi skal lige op på hendes 80 her. Jeg binder det på dig. Okay, kan man se noget igen? Nej, det ved jeg ikke. Okay, hvis der er sten, så eksploderer den. Nej, jeg kan godt starte. Jeg vil gerne starte. Okay. Hvad kan jeg se noget igen? Jeg elsker så tidligt sjov, så jeg håber, jeg får den. What the fuck? Det er det mest random. Fuck, så lander ned. Jeg kan ikke se en skid. Mikkel, jeg gør det. Kig lige ud. Nej, jeg vil også gøre det. Kig lige ud, ikke opad, vel? Kig opad, Alba. Nu så fra ikke øjnene ud. Okay. Sæt det her latter lidt ud. Fordi... ja. Okay. Nå, okay. Hvor skal jeg trække? Her. Det her, det er først mad. Og vi det her. Vi læser for det. Okay. Hun må ikke vide det. Mm. Hun skal smage på det. Det er noget. Det er citron, og den er stærkt. Nå. Nå, vand! Nej, nå vand er noget mælk. Nå ja. Vand, jeg tager sådan noget. Har du modtaget vand og mælk fra mig? Nej, det har vi ikke. Nej, jeg glemte jer. Jeg ved ikke engang, om vi har mælk. Ej, Ella! Okay, hun har trækket. Jeg vil gerne vide, hvad jeg her skal have at drikke. Nej, det får du ikke lide. Har vi noget mælk, Vicky? Nej. Vi skiftes, okay? Vi gør det begge to. Jeg vil godt forudre hende, så kan du vande hende, og så næste gang. Skal jeg vande hende? Jeg vil meget gerne selv tage mit vand, eller mælk, eller hvad fanden det nu var. Jeg kan ikke se en skid, og det her det sidder inde i mine øjne. Vi har ikke noget mælk, men vi har sodavand. Hvor var det? Nu. Jeg kan lige have sådan. Jeg skal ikke bare til soderen, så... Når man strækker mælk, så bruger vi en... Kule! Ja. Okay. Kan I se, det her det er slet ikke fuldet sammen? De er jo bare helt rigtig bare krullet sammen, så... Nej, jeg har tænkt i hånden. Du kan ikke først se det. Nu må du ikke. Nej, husk, jeg lægger tingene ned igen. Hvorfor har vi taget cola? Vi bruger cola i stedet for mælk, for vi har ikke noget mælk. Så når man trækker mælk, så er det bare cola. Ja, godt. Jeg skal måske have cola. Jeg hader cola. Skal bare du skal have lukket øjne. Okay, først så får du det, du skal have. Okay, hun skal have den her, I ved... Måske skal jeg vise det til kameraet. Ja, det har vi. Okay, man må ikke spise det hele, okay? Vent, vi må gerne. Du må ikke lukke. Hold dig lige for næsen. Jeg vil! Gør det sådan. Nå, her. Vel, det er mig. Det er pølsen. Jeg vil også prøve dig der. Nej, vi skal jo dele. Vi skal jo have... Hvor mange har I? Mange. En spejlpøls hver gang, man prøver den. Okay, så skal vi... Har I lagt den tilbage? Okay, Emma, du må først få noget at drikke, end du har brug for det. Nej, jeg skal have noget at drikke. Hvem skal have den her? Træk min løb. Ej! Jeg afslører dig lige ved. Jeg gider ikke en cola! Nå, det er glas. Nej, ja. God. Jeg hælder lige nogle cola. 3 glas. Oh my god, jeg er bare sådan... Jeg er idiotisk, jeg afslører bare alting. Vi
det er tabasco. Ej, jeg gider virkelig ikke at have tabasco sauce. Er det ikke den her? Jeg synes, det er det verdens stærkeste chili sauce. Hvor mange skal jeg spørge på? Fordi jeg tog kun 4, men vi skal nok bruge mere. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, vi skal slikke ske en af. Vi får vores egen ske. Og så kan vi bare bruge flæber. Og Ava, du kan ikke fordrage cola. Du må ikke få andet, Alva. Det her, det er til hele... Nej, Alva, det må kun være det her til. Nej, det er til hele lejen, det her. Du må ikke få andet. Jo, det må man gerne. Mm. Jo, det er for hver. Nu skal drikke alt det her nu. På én gang. Siri? Det er min støvsuger! Nå. Ikke Siri! Fanden, Siri? Hvis I aldrig har set i den der kjole, så har hun lige fået til mig. Og jeg har lige spillet hun lige spillet kola på mig. Hold kæft, altså det her er ligesom sådan en børnehave. Der er ikke aner, hvad vi laver. Jeg havde noget tilt i mine fingre. Hvad er det? Jeg tager det nu. Alma! Du behøver ikke at bunde den. Ja, hun skal. Hun kan ikke lide cola. Jeg tror, jeg skal kaste op. Cola, det er sgu det bedste. Pepsi smager lort. Nej. Pepsi er det bedste. Cola er lort. Coca-Cola og Pepsi. Skal vi ikke have noget til at brække os i? Du skal drikke det. Hele. Jeg vil gerne have en brækpose. Det bøvsede lige. Hent en skål, så man kan brække sig i. Nej, vi skal måske have mere have en pose end brækpose. Hvor er posen hen? I skraldspanden. Okay. De der grønne poser. Ja. Hvorfor råber du sådan? Fordi. Fordi jeg vil have mere slik. Jeg vil have slik. Der er stadig meget kugler tilbage. Jeg vil have slik, for jeg ser ikke sådan. Jeg kravler bare sådan i gulvet. Wow. Jeg har taget to, hvis nu det er helt vildt sådan. Han tager to. Jeg tager det. Åh, oh, tak. Ej, jeg mener, er du seriøs lige nu? Jeg hader cola. Ej, cola er det bedste. Skriv ned i kommentaren, om du bedst kan lide Pepsi eller cola. Pepsi styrer! Cola styrer for vildt. Nej, bare skriv, hvad jeres yndlingssodamand er. Det behøver ikke være noget cola. Jo, behøver ikke være cola. Heller ikke. Hvis det er team uden cola, så er I på mit team. Team Coca-Cola, hende der. Team Pepsi, det er hende der. Pepsi! Og det team alt andet her. Det er det dårlige hold. Det Pepsi. Der, det er så meget det dårlige. Altså, det, ja, du ved alle jo. Coca-Cola er lort. Det ved alle jo. Så Niki, han er med på det her. Og så hvis Niki, du ser med på den her video, så elsker jeg cola. Cola er det bedste. Det er det bedste, du har drukket. Nej. Jeg er dårlig eftersmæl. Ej, brædder du dig lige? Nej, jeg skal til det. Okay, nu er det min tør. Ej, skal jeg have den for endelig nu? Lad os gå ud, jeg håber fedt ikke, men du er for tidlig. Okay, jeg kan bare tage den på. Måske fedt ikke med en cola. Ej, jo. Okay, jeg kan ikke se noget nu. Okay, jeg skal lige trække det der vand. Skal jeg tage sig maden først? Hvorfor er skålen? Det her. Jeg har vandskål. Jeg vil gerne have det her. Jeg vil gerne læse. Så læser jeg dit drikkelse. Okay. Træk. Ja, det er lige der. Ja, du behøver ikke gøre så meget mere. Nej, det er tabasco, jeg ved det. Nej. Ej, jeg er tabasco. Nej. Ej, piger. Okay, det er godt. Ej, jeg hader det. Og Vicky. Ej, piger, jeg kan høre, I tager en skæv ram. Prøv at se her. Det er de her ting, han har fået. Det vil du gerne. Det vil du gerne. Nu får du din kop. Det kan jo være, du elsker din kop. Men det kan jo være, du elsker det, du får at drikke. Jeg får sgu ikke noget. Det kan være, det er cola. Det er faktisk lort tilbage, du får så godt. Men det kan være, det er cola. Hvor man bare bruger. Nej. Vicky. Jeg filmer lige sådan her. Jeg kan ikke se åbningen på den her. Jeg kan ikke. Okay, hvordan fanden lukker man den her? Jeg kan ikke se hånden. Jeg skal lige se min fod. Jeg kan ikke se den. Okay, Emma. Mm. Nu? Nej. Hun skal lige... Jeg skal lige hælde noget at drikke op. Jeg vil ikke! Og eftersom... Hvor er posen? Hvor er åbningen? Okay,
Du får kun sådan der. Har du lige smagt det? Jeg har det på min finger. Ej, hallo, jeg vil ikke have tabasco. Bare en lille smule. Nej, okay, så det er tabasco eller hvad? Nej. Jo. Jeg ved ikke, om det er tabasco. Det kan også være, det er Anna. Det er ikke helt Anna. Ja. Det kan også være, det er ketchup. Kom nu. Åh, mand. Nu eller aldrig, ellers kan du... Ej, jeg kan lugte det. Lugte det? Ej, jeg kan ikke lugte det. Åh, mand. Jeg skal have en lille smule, men jeg skal selv tage det ind. Nej. Jeg må nej. Åh, mand. Hold da for næsen. Jeg skal have det. Nej, jeg skal nok græd. Så jeg vil godt selv skulle det ind i munden. Nej, så giv mig en slikpind, så kan jeg hulle lidt på den. Nej, nej, nej. Nej. Hvor skal en hen? Ja, den har jeg. Hvor skal en? Så giv mig den. Nej, jeg giver den. Du skal med i munden. Giv mig den. Nej, jeg kan ikke lide den. Giv mig den. Gør det her. Nej, jeg kan ikke lide det. Hvor er den hen? Ej, Victoria, giv mig den. Jeg kan ikke lide det. Jeg vil selv. Jamen, Victoria. Ej, Vicky, hvis hun vil. Vicky, hvis hun gerne vil selv. Fint. Hun ryster. Ej. I skal... Ej, hun kastede lige op med tæppe. Ja. Jeg skal ikke have noget med... Jeg tror ikke, det er der. Nå, Vicky, så er det dig. Vicky, nu er det dig, og du får tabasco-sauce. Jamen, det her sgu... Jeg mener, du får tabasco-sauce. Nu skal vi bare komme i skraldespanden. Ja. Jeg havde lige glemt, at man sætter tabasco på. Og det værste er, Alma, du skal drikke alt det der cola. Det der var ikke det værste. Var det den der Mille? Nej, det var den der. Alma, den store. Alma, den her. Den er værre. Det er den slemmeste. Ej, jeg troede seriøst lige, det var tabasco. Det der er den slemmeste. Og hun fik den anden slemmeste. Og I så hendes reaktion. Folkens. Ikke godt derhjemme. Nej, det er seriøst. Min tomme. Er I til stærk mad, så gør det. Hvis I ikke er til stærk mad, så vil det være. Hold kæft, det er ikke. Vicky, lad ud. Nu er Alma gør det. Kig lige. Ej, au. Ej, det er hård, Vicky, de sidder ligesom. Okay, det går godt. Kender du det nu? Au, mit hår. Ej, Alma, må jeg fodre hende, fordi du har fodret mig? Jeg skulle ikke se. Du skal nok få noget mere bag. Okay. Vi det er bare posen. Jeg har lagt den, fordi Alma kom til at sprøjte. Vi fodrer begge to, okay? Nej, jeg fodrer. Lyt der. Alma, du har fodret mig. Det er ikke fair. Du kan ikke hende noget drikke. Nej. Så tager du og fodrer hende næste gang, okay? To gange drik. Okay, vi fodrer begge to. Mm. Ja. Flyt jer! Vicky skal sidde der. Hun skal sidde foran kameraet. Okay, pas på cola. Øj, for helvede. Alma, du skal drikke det hele. Mm. Du sagde, du godt kunne lide cola. Mm. Nu har hun drukket sig. Kan du ikke se noget? Nej, tak, Vicky. I må godt putte det der foran, fordi jeg har ikke lyst til at have. Her. Jeg læser. Vi læser. I må lige at se, hvad det er. Du er den, jeg også fik. Hvis det er det der tilbage. Tag bare sgu sammen. Du kunne også smage med mig. Jeg vil ikke have, at du skulle have så meget, vel? Du skal bare få... Den der, Vicky. Den der. Jeg vil lige bare have det sted. Bare giv den. Cheese, ikke så god. Hvad er det? Okay. Og hun skal have det her. Okay. I skal bare lige vide, at det her det hjælper ikke en skid på det, hun får. Nej, det gør det ikke. Vicky, det kan også være, at vi bare siger sådan der, for at gøre dig nervøs. Eller du bare vil glæde, hun får spejpuls. Eller en tomat. Ikke så meget. Er den åben? Okay, du holder lige skeen. Du holder lige skeen. Åh, det er helt sikkert en stak. Den er ikke åben, mand! Hvad skal jeg så åbne? Vi kan ikke finde ud af det her. Sådan der. Jeg skal fik. Au, får jeg hedder min arm? Sådan, stop. Okay. Nej.
Vi fodrer hende sammen. Åh, oh, nej! Luk hende. Åben munden. Åben. Stop. Jeg må heller ikke fodre okay, dig, Anna. Jo, du gjorde det. Gjorde du også. Føj, det stinker. Ja, åben ja, munden. Kom nu. Åben den mund. Åben munden. Mm-hmm. Åben. Jo, Victoria, du fodrer også mig. Nej, jeg gjorde ikke. Jo, du gjorde. Er vi enige? Mm-hmm. Kom nu. Vi kan åbne øjnene. Det er sådan, der er en arm. Nej, åben i munden. Åh, munden. Du kan bare stikke tungen ud. Vicky. Eller jeg må heller ikke fodre dig, Alma. Så må det jeg... Alma sidder derovre. Det ved jeg. Jeg må ikke fodre dig. Jo, hun giver det også. Nej, hun giver ikke. Hvem gjorde du så? Du fik det på hånden, og så gjorde du sådan der. Må du give hende det på hånden? Jeg tog det sgu da ikke på fingeren. Jeg tog hende der hele skeen. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg smidte skeen i skraldfugen. Åh, munden. Vicky, nej, Alma. Det er så meget, og så skal jeg nok også slå den til en gang, okay? Alma, fint, men ikke så meget. Du har noget chili her. Har jeg noget chili her? Ja. Jeg tør ikke. Jo, kom nu. Lige en lille bitte. Vi stiller dig. Vent lidt, Alma, hun har ikke fået noget drik. Hun vil dø. Og jeg vil ikke miste en af mine bedste veninder. Det bliver hun ikke. Åh, er jeg din bedste ven, Alma? Okay, klar. Slik lige læberne. Skal du have mere? Vi er ikke på det. Det var også, jeg fik. Jeg er ikke på noget stærkt lige nu. Så er den! Og hun er bare fundet på halen. Giv mig mere! Du får ikke mere. Du fik den, jeg også fik lige før. Jeg skal jo trappe mig. Det må du ikke. Nej, det må du ikke. Du må gerne have stop med den her. Kig lige væk. Ja. Må se, hun er bare fundet på halen. Du kan lige se dig selv. Min tunge, jeg vil bare lige sige, min tunge brænder stadig. Jeg skal bare lige sige, jeg fik en spejepølse. Jeg fik en fucking spejepølse. Jeg er så snød, nu er det min tur. Nej, nu er det Albers tur. Jeg vil... Nej, nu er det min tur. Nej, det er min tur. Det er. Og så var det jo... drikkevarer til Alba. Så er det bare det, hvor jeg trækker en tomat. Alba, det vil være kedeligt. Du skal lige vælge din drikkevarer. Nej, ikke nu. Jeg må ikke se den. Ja. Jeg giver en drikke, du ser, okay? Ja, jeg giver hende noget. Bind mig! Jeg binder dig. Jeg kærer for alt hendes. Åh, for helvede! Ja, altså. Ja, klar. Du trækker lige ned først her. Det smager det godt, mand, men det sviger for helvede. Det smager lidt af ketchup. Skal jeg læse? Ja. Måske ved du bare, om det er... Vicky skulle til at sige det. Tredje gang, tror jeg. Jamen, du ved... Ja, tredje gang. Det er det mig? Der er nogen, der har fået noget stærkt. Så ved jeg egentlig ikke, hvad for en. Den her. Den her, den er min! Hun hader det. Nej, skal jeg have cola? Du skal lige lukke ørerne. I er meget til hende. Skal jeg have cola? Nej. Jeg hader cola. Nå, men det får jeg. I sagde, hun hader det. Nej, det sagde jeg ikke. Jeg sagde, hun elsker det. Jeg kunne høre noget brug. Men Pia, kan vi sige, hvis det er noget stærkt, så skal det altså også være noget. Så skal det altså også være lidt meget, fordi det der, det var altså ikke særlig meget vand, jeg fik. Undskyld, du må gerne have noget vand. Hvad er det her? Men du kan ikke lide. Så der. Okay. Kan lige have skeen op? Ej, det sprøjte lige ud på mig. Du skal til løg! Jeg har stadig åbnet den. Kom nu! Jeg venter! Jeg er sulten! Sådan der. Og 1, 2, 3. Jeg vil gerne gøre det med tungen. Ja. Helt ud med tungen. Ud med tungen! Det kommer
lyst til at brænde lige om lidt. Ah, jeg fik det på min bukse. Du har fået chili den store. Ja. Og du har fået din yndlingsdrik. Ja. Her tager jeg resten. Hvis du virkelig skal. Ja. Det smager faktisk virkelig godt. Det smager godt. Ja, det smager vildt godt. Men det er bare sådan, det brænder sådan lidt. Ej, nu er det min tur. Nej! Mad skal lige siges. Jeg skal lige siges. Ej, nu er det min tur, hvis jeg får tabasco sauce, ikke også? Ej, jeg skriger glæde! Så ved jeg, hvad jeg har fået. Jeg skriger glæde, når du har fået det. Hold op, du er ikke en tjekkel. Det gør jeg altid, det her. Nej. Hvad skal med det der tabasco noget? Ej, det smager fucking godt. Jeg forstår ikke, hvorfor de synes, det er fucking stærkt. Jeg synes, det smager så fucking godt. Ja, det gør! Ej, jeg satte mig lige ned i det. Og de drak sådan en lille glas på sådan virkelig, virkelig lidt tid. Og jeg har ikke drukket min cola, fordi det er cola. Hvis det var vand, havde jeg heller ikke drukket så hurtigt. Tak. Kan man se... Okay, jeg er det vildt. Jeg vil gerne fodre hende. Sidder jeg i midten nu? Ej, jeg har ikke fodret. Det er jeg heller. Det har jeg. Jeg har ikke fodret. Hun skal starte med den. Så vil jeg vand. Eller mælk. Ja, eller cola. Ej, jeg vil ikke have mig. Tabasco sauce! Nej, ja, jeg får den. Okay, jeg skal lige finde den her over. Jeg kan stadig se det. Nej, Mia! Det er den her. Lille sage. Må jeg hente op? Den der lille bitte sage. Nej! Du tager en lille bitte smule af mig. En lille bitte bitte smule. Ja, men... hun skal lige så meget som mig. Ej, Pia, jeg gider ikke have tabasco. Det er helt langt frygtet, du også har tabasco. Og det var det også. Det var ikke tabasco, det var den her. Det var sgu da også. Træk lige en drink, sagde mig. Jeg skulle fodre hende. Nej. Jeg kan faktisk... Ej, hun skal have meget. Ja. Altså, det er ikke færdig for mig. Nej, jeg vil ikke have meget tabasco sauce! Nej, det er drikkelse, du får meget af. Ej, så det ved jeg jo godt, hvad det er. Så er det noget, du stærker. Ej, Anna, det kan du godt. Jeg kunne dufte, at det var tabasco! Anna, prøv at høre. Jeg kan dufte! Skal jeg sige, hvad det er, for at spise det? Ja! Okay, det er den lille af den der, du fik før. Åh, oh, godt. Kuskin, spis det! En lille smule. Vent lidt. Jeg ved ikke, om det er så stærkt. Det... Vi brugte den grønne, ikke? Jo. En lille smule. Ja, kom nu. Nej, du skal tage det hele, det gør jeg også, Anna. Er det stærkere end det før? Det... Nej. Så tag spis det! Det. Hvis det ikke er stærkere end det første, så er det mild. Hvad fik jeg? Den grønne. Nå, men jeg kan stadig ikke se, hvad jeg har fået drik. Hvor er min drikke? Jeg skal drikke den. Du skal drikke hele koppen. Du må gerne se... skal nok, jeg skal. Du må gerne se, hvor meget du har fået. Den var åbenbart ikke stærk. Nej. Så er det min tur, Det er faktisk overhovedet ikke. Okay. Åh, jeg glæder mig til tabasco! Vi slutter ikke den her video, for der er en af os, der har fået tabasco sovs. Og så skal de to andre smage. Det er bestemt. Men mindre klokken bliver mange. Men mindre klokken bliver så mange, at vi er nødt til at slukke videoen, fordi min far kommer hjem. Åh, ja. Jeg glæder mig ikke! Så bliver vi spoleret af min lillebror. Det skal siges. Ej, jeg glæder mig så meget. Men jeg glæder mig ikke til, når det er min tur. Jeg glæder mig til, at en af jer får tabasco sovs. Okay, du trækker bare maden her. Jeg vil gerne have vand. Og jeg fodrer hende. Eller mælk. Det er ikke det, der er dit drikkelse. Det skal du ikke lide. Tag den der. Ej, der er ingen andet. Ja, vi har den. Den. Giv mig den. Sådan der. Hvor er min drikkelse? hvad er det? Må jeg se?
Jeg ved godt, det ikke står rigtigt, men jeg er for. Okay, den, der ikke er særlig stærk, den jeg også lige fik. Godt. Hvad fik hun? Hvad skulle hun have drik? Den her og... Nå, den kan jeg godt lide. Men hvis det er vand, så skal jeg altså have meget af det. Anne! Jeg vidste, at hun var det. Jeg fik mig. Gør du væk, du slår mig lige i hovedet. Vicky, stop. Det er det hoved. Vicky, du skal kigge på kameraet. Kameraet er der. Hende har drikket sig op til hende. Luk lige ørene, Vicky. Jeg håber ikke, det er meget særligt. Ja! Jeg glæder mig til, at du skal smage det. Oh. Hvad er det? Hej. Ja, det er det. Det her, det er det sidste, vi gør. Ej, jeg tør ikke. Ej, det er ikke snart. Det er ikke til vasko. Jeg vil så... Jeg håber, det er ikke. Hvor er det? Nej, jeg rydder op. Ja, det gør vi. Hallo, kom nu. Ej, helt det hele. Jeg tog det hele. Anna tog det hele. Det hele, Vicky. Det er ikke slippet. Vicky, det hele. Det var også det, jeg fik ligesom. Så må du gerne lige se din yndlingsdrikke. Det smagte lækkert, måske. Det der, det synes jeg, det er lækkert. Må du ikke komme med? Ja. Okay. Vi gør bare videoen videre. Ja. Han skal ikke smage, fordi der kan stærke til. Ja. Okay, så din tur, Alva. Ej, hvad er det? Wow, jeg glæder mig. Det er det der. Det er sød chili sauce. Hvorfor har vi ikke haft sød chili sauce endnu? Har du skrevet, har vi overhovedet skrevet det? Det jeg håber jeg, det har vi ikke. Magol. Alva, hvis vi får de der chili sauce en gang til, så er det, vi tager dem ud. For det er ikke fair, vi tager hele tiden dem. Jo. Kom. Hvad blik? Vent lidt. Hov, ikke også. Okay, skal jeg læse det? Det bliver fedt, det her. Det var ikke så længe, Alba, før vi skal køre, når mor kommer hjem. Okay. Vi skal lige vaske gulvet derinde, inden vi kører. Okay. Det er tæt plads på sovsen. Nå, det er. Den her! Synes, det er tredje gang i træk. Nej, fjerde gang. Ej, ups, det skulle ikke have sagt. Ej, hallo. Det lyder metal. Så jeg ved ikke, hvad det er. Det er tabaskoformen. Det hele er metal. Mikke, John, nok er det hele plastik. Nej, det er glas. Det er glas. Ja, tabaskosovsen er lavet glas, og jeg kan høre, det er glas. Det er så chilisovs jo også, din idiot. Ketchup, det er ikke det samme. Det er ikke ketchup. Ketchup, det er ikke det samme. Jo, men så. Jeg skal ikke have meget. Jeg skal ikke have meget. Okay. Okay. Er du klar? Og du skal spise det hele. Ej, er det stinker! Det stinker. I har ikke givet mig meget, vel? Nej, der er ikke. Og munden helt. Her. Ved du ikke, hvad det er? Det er tilbage. Ja, det er. Alba! Hvordan? Ej. Vi skal huske at putte låg på. Jo, så stærkt. Altså, når jeg synger det, så gør jeg. Har du også fået noget af det? Ja. Ej, nu er det min tur. Jeg sagde, at vi ville slutte videoen, når vi tog til Basco. Jeg fik den her. Så. Jeg er ikke gået i et stærkt flip-dips. Så det gør vi ikke. Så vi bliver bare ved med at køre den her video. Alba. Den der er virkelig en, der får et stærkt flip, og ligger og ruller rundt på bunden. Okay, sidder jeg midt nu? Du er godt. Ja, jeg sidder ikke. Må jeg sidde noget nu? Ja. Godt. Jeg vil gerne give hende noget drik. Jeg giver ham mad. Jeg vil gerne give drik. Tag mad. Tag noget mad. Den her. Ej, jeg vil gerne. Hvilken må jeg ikke læse? Jeg læser altid drikkelse kun. Anna, vent lidt. Du lige... Nej, det var fordi, vi kom til at lægge den forkert. Vi kan lige tage en til. Vi kan lige tage lidt mælk derned, så. Men du får lige sådan noget til at trække om. Men jeg kan læse den her glæder ned, jeg kigger ikke.
Hvorfor får jeg aldrig glow? Hvad fanden er det? Jeg kan mærke, der er en, der er lige helt lukket. Hvorfor får jeg ikke lov? Det kommer til at gøre det. Hvad? Nå, kom. Jeg vil blive der. Okay, jeg håber ikke, at det bliver mere slemt. Åh, jeg er bange. Nej. Nå, nå. Du må se, at den her er tilbage. Ja, ja. Åh, der er mig for en arbejde. Yes! Nå, hvad var det? Du fik at drikke. Vent, var det her med? Jeg trækker noget drikke. Sådan. Jeg trækker noget drikke. Det er ikke hos mig. Nej, mamma buse. Jeg tror, det her det er mælk. Cola. Nej, jeg tror fandme, det er mand. Vand. Vand. Det er vand. Vi er ikke mere vand. er det vand? Kan I ikke bare give mig det der mad? Jo. Ah, jeg skal lige lukke til det. Nej, du skal det. Ej, jeg tog en finger. Ej, det... jeg ved godt, hvad det er. Det var derfor, jeg sagde, at jeg skal lige hente noget til Lukas. Det smager den godt. Mm. Det er dit vand. Så er det. Nej, det er mit for at tage for Ben. Skal han? Jo, bare én gang, Billy. Det er én gang. Hvad er det, hvis han får et tabasco? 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 Hvad? Det må han jo bare spise. Jo. Hej, hej. Lige han er der. Og du kan nok lige have en blod til gulvet. Hej, hej. Du var bare det. Hej. Håber I nåede selv videoen. Tak fordi I så med. Hej, hej. Vi ses i næste video.